Find ud af, om det her system har ingen eller uendeligt mange løsninger. Og lad os tænke over, hvordan vi kan gøre det her. Vi behøver ikke løse systemet fuldstændigt, hvis vi kommer frem til, at der ikke er nogen løsning. Men måske skal vi fortsætte for at finde ud af, om der er et uendeligt antal løsninger. Er der kun er én løsning er ikke en svarmulighed. For at løse tre ligninger med tre ubekendte, skal vi eliminere variablerne en efter en. Først kan vi eliminere x-variablerne og danne to ligninger med to ubekendte. De to ubekendte vil være y og z. For eksempel kan vi parre de første to eller de sidste to, og vi behøver ikke gøre andet for at eliminere x'erne og for at stå tilbage med to ligninger. Vi kan også parre den første og tredje ligning kan også parre den første og den tredje ligning. Vi behøver kun lave to parringer. Lad os se nærmere på, hvad de her parringer går ud på. Vi starter med de første to og bruger dem til at eliminere x'erne. Her har vi 2x, og her har vi 8x. Hvis vi kan lave 2x om til minus 8x, kan vi lægge begge sider af ligningerne til hinanden, og x'erne vil gå ud. Den bedste måde at gøre det på er at gange den øverste ligning med minus 4. Det er at gange den øverste ligning med minus 4. Vi skal altså gange hele ligningen med minus 4, det vil sige begge sider. 2x gange minus 4 er minus 8x. Minus 4y gange minus 4 er plus 16y. Z gange minus 4 er minus 4z. Det er lige med 3 gange minus 4, som er minus 12. Og vi kan omskrive den her ligning. Det er 8x. Minus 2 y plus 4 z er lige med 7. Og nu kan vi lægge ligningerne til hinanden. På venstre side går de her ud. Det var hele ideen med at gange med minus 4. 16 y minus 2 y er lige med 14 y. Minus 4 z plus 4 z udligner også hinanden. Og nu kan vi se, at vi med en enkelt parring kan udligne to variable. Vi får, at 14 y er lige med minus 12 plus 7 er lige med minus 5. Vi kan isolere y. Vi ved ikke, om den har nogen løsning. Vi går dog ud fra, at den har det. Vi kan isolere y ved at dividere med 14, men det kigger vi på lidt senere. Lad os kigge på den anden parring. Vi væg med x'erne. Og her står der 8x, og her står der minus 4x. Og hvis vi ganger med 2, bliver det minus 8x, og så går det ud med det øverste her. Den øverste ligning er 8x minus 2y plus 4z er lige med 7. Det er den øverste i den her parring. Og vi ganger den nederste ligning med minus 2. Vi ganger den med minus... Oh, undskyld, det er selvfølgelig plus 2 vi ganger den nederste ligning med plus 2 minus 4x gange plus 2 er minus 8x. Minus 4x gange 2 er minus 8x. 2 gange y, det er 2y. 2 gange minus 2z er minus 4z. Og 2 gange minus 14 er minus 28. Og nu kan vi lægge de venstre sider og de højre sider sammen. De her går ud, de her går ud, og det gør det her også. Vi står faktisk tilbage med ingenting på venstre side. 0 plus 0 plus 0, det er ingenting. På højre side får vi 7 plus minus 28 er lige med minus 21. Det giver ingen mening. 0 er aldrig lige med minus 21, lige meget hvad x, y eller z er. 0 kan ikke være lige med minus 21. Hvis vi ser på de to ligninger her, som planer i tre dimensioner, så krydser de aldrig. I tre dimensioner er de faktisk parallelle planer. I tre dimensioner er de parallelle planer. Da de her to aldrig krydser, har systemet ingen løsning. Der er ingen løsning. Det er lige meget, om den første linje krydser en eller begge af dem her. Eftersom de her to aldrig krydser, er der intet unikt x, y, z-koordinat, der opfylder alle tre. Der er nemlig ikke nogen af den slags tredimensionelle punkter, der opfylder de to nederste. De krydser aldrig.